10 og 1. 10 og 1, det gør 11. 10 og 2, det gør 12. 10 og 3, det gør 13. 10 og 4, det gør 14. 10 og 5, det gør 15. 10 og 6, det gør 16. 16. 10 og 7, det gør 17. 10 og 8, det gør 18. 10 og 10 og 9, det gør 10. Det gør 19.